Mit navn er Mie Højlund. Jeg er professionel håndboldspiller i Odense Håndbold og for kvindelandsholdet. Håndbold, det er for mig min identitet, og det er det, fordi at det har været en passion for hele min familie. Det har været et naturligt valg for mig. Det, der gør mig god, er min viljestyrke. Jeg vil træne alt det, jeg overhovedet kan for at blive bedre, og jeg vil kæmpe til hver eneste kamp, og jeg vil gøre alt for at vinde. Jeg er nået så langt, fordi jeg har været villig til at ofre helt vildt meget for håndbolden. Jeg har været villig til at sætte håndbolden som min første prioritet igennem nærmest hele mit liv. Det, jeg frygter allermest i forhold til min håndboldkarriere, er, at jeg skulle blive skadet. Og det gør jeg, fordi at jeg er bange for at skulle sidde og kigge på håndbolden fra tilskuerrækkerne, og jeg er bange for at skulle stoppe med det, jeg føler definerer mig som person. Jeg har store mål og store drømme for mig selv. Det er både personligt og på klubplan, men også med landsholdet. Jeg drømmer om guldmedaljer, og jeg drømmer om et OL med landsholdet. Så drømmer jeg om at blive den bedste.